Hvordan var turen herhen? Jamen, den var jo festlig og fornøjelig, som det jo altid er, når man tager med Red Vikings. Så der var gang i bussen, og der var stemning, og der var, det var en fest. Var den fyldt med sodavand i bussen? Selvfølgelig var der sodavand, men der var der masser af øl. Vi fik en par øl alle sammen, så vi er alle sammen i rigtig god stemning. Jeg tror på sejren. Jeg har også spillet på det. Så den er stensikker.